3 år siden, der var veteran-europamesterskaber i bordtennis, hvor Orlovski, han i øvrigt slog Claus Petersen i bordtennis, og så blev de enige om, at de skulle lave en revanchekamp i tennis. Og både Orlovski og Claus Petersen spiller anden division i tennis i Tyskland, så de er altså habile tennisspillere. Og der var ikke nogen af dem, der ville give sig. Men der vandt Claus Petersen så. De sled hinanden op. Det var meget skægt. Altså også imponerende, det han laver her. Milan Orlovski. Oh no! Oh no! Oh no! Champions League! Det er altså ikke så nemt, det der. Good 10-12.